Snavs er en del af dagligdagen. Det er ok at støvsuge en gang om ugen, men det er bedre at gøre det oftere. Med alt, hvad der er at gøre, er det svært at holde trit. Det skal jo gøres, men hvem har sagt, at det er dig, der skal gøre det? Den standardsættende støvsugerrobot er lige blevet endnu bedre. Vi præsenterer iRobot Roomba 800-serien med performance cleaning-systemet Aeroforce. Med 800-serien har vi udviklet et højeffektivt rengøringssystem, der vil revolutionere robotstøvsugning. Lige fra luftgennemstrømningsacceleratoren til den højeffektive sugekraft, er alt ved Aeroforce designet til at forøge og maksimere rengøringsydelsen. Faktisk har Roomba 800-serien 5 gange så høj en sugekraft, hvilket fjerner op til 50% mere snavs, skidt, hår og skadelige allergener end tidligere Roomba-modeller. Nøglen til dette nye rengøringssystem er Tangle-Free støvopsamlere. Disse støvopsamlere nedbryder og løfter snavs, skidt, støv og hår op fra enhver type gulvoverflade. Og lige så vigtigt er det, at dette opsamlingssystem praktisk talt eliminerer problemet med hår, der sætter sig i spand, så vi kan levere på vores løfte om mindre arbejde til dig. Roomba er perfekt til hjem, hvor der bor kæledyr eller allergikere, fordi den fanger fine støvpartikler og trækker dem ind i en forseglet beholder med HEPA-filter og ud af luften, vi indånder. Roomba er dedikeret til at gøre det nemt at støvsuge og gøre gulv rent, så du vil gøre det oftere. Ligesom på alle andre Roomba-modeller skal du bare trykke på Clean, hvorefter robotten gør alt det hårde arbejde. Du kan også indstille Roomba til at gøre rent, når det passer dig bedst. Når den er færdig med at gøre rent, vender Roomba tilbage til sin ladestation for at blive genopladet. Roomba benytter iAdapt responsiv navigationsteknologi, vores avancerede system med software og sensorer, til nemt at komme omkring i rummet og undgå blokeringer, mens den støvsuger under og omkring møblerne. Den dækker hele gulvet flere gange og fokuserer især sin rengøringsenergi der, hvor det behøves mest, ved hjælp af gentagne overkørsler og teknologi til detektering af snavs. Den vil også gøre rent langs væggene, mens den undgår trapper, blokeringer og løse ledninger, og den beskadiger ikke dine møbler. Al denne teknologi er indeholdt i denne banebrydende robot, som er fantastisk nem at bruge. Nu er det nemt at få flotte, støvsugede gulve hver eneste dag.